utrolig højt for passen. Jeg tror over 8 i gennemsnit. Hvad er din egen kommentar? Jeg er godt tilfreds med passen. Det forløb sådan set perfekt, men måske, jeg synes godt, det vil give en halv mere, faktisk. Jysk beskedenhed. Det er det. Har du nu fornemmelse af, hvordan du selv havner i den her finale? For jeg har fuldstændig mistet overblikket. Jeg tror, jeg tror. Det er mit gæt. Jeg tror, Dennis vinder. Tror du, Dennis? Han lå lidt højere i de andre ting. Så jeg tror, han får den. Men det er også en flot hest. Og hvad siger du selv til en anden plads? Vil du være tilfreds med det? Ja, det er man aldrig tilfreds, men det er okay. Dennis Hedebo Johansen, et meget imponerende ridt med nogle utrolig flotte karakterer undervejs. Hvad er din egen fornemmelse? Det ved jeg sgu ikke. Jeg er ikke så god til hovedregning, men jeg tror, at jeg ligger top 3. Og måske også. Måske har jeg vundet. Jeg ved det ikke. Jeg er i hvert fald fint tilfreds, og det er jo næsten det vigtigste. Vi har lige talt med Rasmus Møller Jensen, og han tipper sig selv som toer og dig som etter. Hvad vil du sige til det? Jeg vil gerne give Rasmus ret. Det vil ikke genere mig i hvert fald. Men skulle blive nummer 2 efter Rasmus, så er det også helt i orden. Dennis, det kunne jo tyde på, at du måske ville blive udtaget baseret på dine præstationer også i T2'en, hvor du fik rigtig høje point. Mm. Hvad er dine egne udsigter til VM? Jeg håber da måske en top 5, i hvert fald i T2, og måske også en finaleplads i 5 gang. Hvis jeg får lov at komme med, selvfølgelig. Vi må vente og se til senere på dagen. I hvert fald kan vi ønske dig rigtig tillykke med en meget flot finaledag. Tusind tak. Tillykke med det. 6. pladsen i 5-gænger-finalen her går altså til Samantha Leidersdorf og Njavla fra Kaulfolk. Dorte Rasmussen rider sig op fra B-finalen og ender på 5. pladsen ved DM i 5-gang. Lader til at være godt tilfreds med det. Så har rytterne nærmest selv legnet op. Er det Monson, de gætter på, at det falder ud? Er det Frederik, eller er det Julie, der bliver nummer 4? På en fjerde plads. Med 6,78, der blev det program nummer 42. Frederik Lystrøm på Krogur. Frederik får fjerdepladsen på Krogur. Tillykke med det. Ender lige uden for medaljerne. Svar. Og så kommer vi til de 3 øverste pladser, hvor der er meget lidt forskel i pointene. Men på en tredje plads og bronzemedalje ved Danmarksmesterskaberne 2009, program nummer 74, Julie Christiansen på Ørn fra Every Gagnisholm. Bronzemedalje til Julie Christiansen og Ørn fra Every Gagnisholm. Hun lå nummer 1 i udtagelsen, men er altså røget 2 pladser ned til fordel for disse to herrer, Rasmus Møller Jensen, Dennis Hedebo Johansen. Hvem af dem skal vinde? De har selv tipset, at det bliver Dennis. Det vil sige, at jeg har Rasmus. Dennis var lidt mere beskeden. Mente han havnede i top 3, og det fik han i hvert fald ret i. Og på en anden plads, og dermed sølvmedalje, med 7,26 point, der blev det program nummer 117. Rasmus Møller Jensen. Rasmus Møller Jensen. Får sølvmedaljen og svippet fra Røbsølum. Rasmus lader til at være tilfreds. Og så har vi Danmarksmester for første gang nogensinde. I 5 gang. Dennis Hedebo Johansen. Og Albert fra Strandarhøvder. En meget populær Danmarksmester, Dennis Hedebo Johansen. Og Albert, faktisk dobbelte Danmarksmester, har altså vundet både T2 og 5-1. Og mon ikke, det var billetten til VM, han fik her. Meget overbevisende. Vi ser alle seks heste i æresrunden her. Forrest en meget populær Danmarksmester. Dennis Hedebo Johansen og Albert fra Strandarhøvder. Det er også en utrolig flot gående hest. Meget flot bevægelser, meget spændstige, runde, velformede gangarter. Mon ikke, vi ser både Rasmus Møller Jensen og Dennis Hedebo Johansen på det danske landshold. Jeg tror det.